Hey, vi fik aldrig den her achievement, så. Well, vi er tilbage, og ja, det eneste vi sådan set lige tænker på lige nu, det er at klare nogle flere achievements, så vi kan få de der diamonds derinde. Men, Oliver. Prøv at jeg dræber lige mig selv, jeg har sådan en liv. Wow, jeg har mange ting. Kan vi ikke lave en dobbeltkiste? Kan du ikke få noget træ, og så lave en dobbeltkiste, Oliver? Eller Vi kan også bare lagt den ned i Stonehold. Jo, kan du ikke tage den med op? Jo, så går jeg lige derned igen. Det kunne være godt. This summer's gonna hurt like a motherfucker. Du må ikke copyright, Oliver. Det går jo ligesom heller ikke. Lad nu være, William. Okay, Oliver. Slet ikke ved at hoppe ned i lavaen der. Det var det. Og nu bliver det mørkt. Jeg er bange. Vi har sådan en kylling her. Det er bare sådan, don't mind at night, selvom det er lidt mere sikkert. Ja. Kommer du op snart? Fordi jeg har fundet den til kiste, men vi kan ikke tage den. Two creepers, what the fuck? Magten. Nej. You're laying over stairs, what the fuck? Where you at, bro? I'm a survivor, I will survive. Hallo? Godt, du lige flyttede det der. Jeg kan ikke komme op sådan. Okay, Oliver, kan du ikke sætte en kiste dernede ved siden af den der? Hvorfor tager du damage? Hunger. Vi dræber hinanden, og så bare putte. 2 sekunder, jeg skal lige putte mine ting. Jeg lægger mine. Okay, 2 sekunder. Det er lige meget til, hvad man kan bruge bagefter. Det er sharing. There's no. Sharing is caring. Yeah. We like it. Okay. Tak. Altså lidt. Skal jeg lige nakke dig? Nej, jeg går ned til creepers nu. Nej, lad mig nakke dig, Oliver. Så kan jeg få nogle XP tilbage. Oliver, where you are? Hello. Okay, du går ned til creepers nu. I'm not gonna bobble. I'm pretty much dead now. Det er noob-taktik, men sådan er det jo. Ja, William han er jo vant til at bruge den, men han havde ikke lyst til at bruge den i dag. Hey, hvad fuck er det der deroppe? Der er en ø deroppe. What? En ø over os? Ja, prøv lige at tage... Jeg skal lige nogle flere chunks. 8. Så kan du bare få tingene. Okay, 8. Ja, jeg tog den også. Don't mind at night. Jeg kan ikke se noget deroppe. Jo, prøv, hvis du kigger. Den har rigtig godt. Kigger du samme vej som mig over. Så kig den her vej. Hvor er ikke den her vej? Nå. Her, og så kigger du op. Du kan godt se det. Hvad fanden er det? Ja, det er det, jeg siger. Ja, du zoomer ikke op. Du kan godt se det nu. Det er lidt ligesom Nooch i Zoo. Jeg er ret sikker på, at det ikke også i cobblestone, der er der. Men vi er slet ikke på lige. Når det bliver dag, så kan vi måske se det. Ja. Kom. Okay, men vi ses, når det bliver dag. Ja. Ej, sikke en dejlig morgen. Ja, nu kan man se det meget bedre. Og hvis vi kigger her lige op, jeg tror faktisk ikke, vi skal have nogle flere blocks, før vi kan komme derhen. Ja. Okay, vi skal have noget, har vi ikke nogle bones, Oliver? Jo, bones, ja, selvfølgelig har vi bones, det burde vi have. Ja, super. Jeg skal også lige sætte min render distance. Ja, jeg skal, fordi så kan jeg få noget brød til os. Ja, godt tænkt. Boom, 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 klat sammen med Master of the bread. Ups, så forkert. Vi skal bruge 3. Fedt. Og får vi, så burde den ikke stænge. Får vi ikke noget achievement for det? Jeg har jo ikke lavet det endnu, jeg har bare fået... Nå, du skal lave breakfast. Jeg skal først lave det. Boom, klat sammen med Boy. Well, hvorfor fuck er der 4 skeletons hernede? Det er fedt, bones, Oliver. Det er mega godt. Ja, men det er svært, når man ikke kan gøre noget, og de bare hele tiden bliver ved at skyde på. Hvis du dør sådan nu. Det er jeg ikke snakke om. Wow, jeg dør da ikke for snak på mig. Jeg var på 2 liv, da jeg sagde det. Hvad er det? Vi kan få det der iron der. Ja, det gør du godt. Ja, men jeg skal lige have mine ting først. Jamen, så gør du det, Oliver. Du er ikke glad, der her. Okay, har vi ikke? Jo. Jeg fik en slimeball. Det var batten prøver at dræbe mig. What the fuck? Hvad sker der? Hvorfor er jeg ved at dø? Hvorfor er jeg ved at dø? William, kig.
Jeg tror, jeg fik lige en til os. Ja, repopulation. Jeg fik jo weed, så jeg kunne... Hvad sker der? Bare lidt party hernede. Nu tror jeg faktisk godt, hvis vi kigger op på øen, hvis jeg lige kigger op på øen. Men jeg har fået slimeballs. Ja, nu er der nogle blocks derinde, men der skal lige være nogle flere blocks. Du har fået slimeballs. Ja. Jeg tjekker lige achievements, om hvad man kan bruge det til. This summer's gonna hurt like Jeg tror ikke, man kan bruge slime til noget. Nå, vi skal have diamonds så alligevel. Det er der, den ligger. Diamond hype. Ja, jeg har... Hey, kan vi ikke tage den der nu? Var det ikke kun en enkelt achievement? Jeg har lige fået 2. Jeg tror, vi kan tage den nu. Kommer du med? Ja, vi skal kun have en enkelt, og jeg har fået 2. Har du cobblestone med? Ja, nej, det må du godt tage. Jeg har kun 2, men bare lige tage den. Nej, jeg kan jo mine hernede. Okay, hvor var det var? Hernede. Nej, der er mere guld her. Nice. Og så er der noget jern her. Lækkert. Men der er en zombie så. Ja, han er sådan død nu. Okay. Prøv at være lidt mere bad. Vi kan stadigvæk ikke nå hen til diamonds. Jo, vi kan. Selvfølgelig kan vi det. Oliver, gå væk. Easy. Der er en til. Jeg nåede lige at redde dig, Oliver. Jeg gik ind og blokkede hans skud. Oh my god, du reddede mit liv. Er der en til? You saved my life. Men det er faktisk fint nok, fordi vi har brug for bones. Seriøst, du reddede mit liv der. Me no. I'ma cover you. Skal vi blokke af? Der ligger gold deal. Skal vi blokke af eller sådan noget? Okay, det er easy. Wow. Yeah. Jo, fordi så får vi jo en til. Ja, og en til. Og vi kan lave... En pickaxe. Der er en pickaxe for obsidian. Ja. Enchantment table. Ja. Okay, hvor kan vi finde flere diamonds? Det eneste jeg tænker på er mit liv, det er enchantment table. Så... Og nu kan vi også unlock det her iron, der er her. Ej, det går så godt for os nu. My life is complete. Men noget vi arbejder på lige nu, det er sådan til, at vi kan få en video fra begge vinkler. Så fra min vinkel og hans vinkel. Ja, men det bliver først lidt senere, fordi det er lidt svært at få lavet. Fordi at vi har sådan lidt problemer med overbygningen side på optaget derfra. Ja, det sjove er, at vi har problemer med at få Movie Maker. Ja. Altså, vi vil gerne have Movie Maker over min computer, det kan vi ikke. Men vi kunne på min computer. Ja, det er bare sådan virkelig underligt. Og Bandicam, ikke, og sådan den fulde version, den kunne vi heller ikke få på hans computer, men det kunne ikke gå på min, fordi jeg har købt den ved ham. Og jeg gad ikke, jeg tænkte, hvis Oliver har den, så er det fint. Så finder vi ud af det senere. This summer's gonna hurt like a mother. Nå, har vi ikke fået expandet noget? Jo, prøv at se. En baby chicken! Oliver, jeg kunne huske for lidt siden, der kunne jeg kun komme herud. Nu kan jeg komme hele vejen herud. Hvor mange achievements har vi lige fået? Jeg fik 2, fordi baking bread og repopulation, og så diamonds fik jeg bagefter. Der kommer snart mega mange træer. Hvis du kigger i tab, så kan vi også se, hvor mange der har fået achievements, og det er så mig, der hører. Det var lige 2 år ligesom diamonds, men det gjorde jeg ikke. Ja, det er rigtigt nok, men jeg reddede dit liv, Oliver. Ja, det er derfor du får de der achievements der. Okay, jeg tjekker lige achievements. Så her, når vi stopper med at lave den her serie her, så skal vi også lave nogle priser. For eksempel William, han vinder måske redderen af serien. Nej, jeg skal lade den. Det skal lave vi har ikke fået cowtipper. Hvor mange køer har vi? Jo, jeg repopulate. Nu er vi 3 køer. Okay, hvis jeg nakker en enkelt og får cowtipper. Ja, hvor er jeg god. Lol, der er også en kiste lige der. Der er 2. Og der er 2. Der er også en herhenne, Oliver. Fuck, mand. Men jeg har sat noget mad til. Se, nu kan vi næsten komme herned til det her vand. Oliver, en blok væk, og så kan vi fiske. Hey, fiskestang. Har vi nok string fra spiders? Jeg tror, har vi kun én? Vi har 3. Vi kan lave bue det. Men det har vi brug for. Nej, bue, fordi vi får ikke en achievement. Har du pinde? Mad. Mad. Har du flere pinde? Nej, der er 3 her. Okay, det her det er mega godt. Det er mega godt, vi har fundet ud af det her. Hype. Vi har et æg. Skal jeg bare smide det? Ja. Nej, vent til vi får flere, og så se om vi får noget. Ja, det skal jeg nok. Okay.
Men vi skal jo have en achievement før, fordi den hedder, og nej, jeg kan jo fisk her, okay? Hvis vi laver den 2 dyr, og begynder at fiske her. Men kan jeg godt fiske i strøm? Det tror jeg ikke. Nej. Du skal finde noget mere vand, så vi har for evigt vand. Jeg går lige ned og skaffe noget vand. Vi kunne også lave en cobblestone generator. Vi spiller ikke Skyblock. Det kan vi egentlig også starte Skyblock. Ja. Eller Hellblock. Det er sådan lige noget, vi fandt på en server. Det faktisk. Men hvad sker der for hver gang jeg kommer ned, ikke? Og så er der bare dobbelt så mange. Så er der fucking mange creepers. Hey, vi unlocker også snart det her sugarcane. Hvad kan vi bruge det til? Bøger. Enchantment. Jo, ja, vi skal jo bruge den her, for at vi kan lave enchantment table. Ja. Så hvor mange achievements er den væk? Vi har den her, så er vi 1, 2, 3. Nej, fordi det er jo halve. Så det er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vi har også lige unlocket noget mere egen her. Vi skal have 8 achievements for at få det sugarcane. Det kommer ikke til at ske. Hvad? Er der ikke noget lettere? Det er fordi, det kommer til at tage for lang tid. Okay, men vi skal lave en kage. Kan vi ikke godt lave en kage, Oliver? Nej, vi har ikke sukker igen. Jamen, det er det sugarcanes. Vi skal have de der... What the fuck? Fucking mange creepers. Fuck af med jer. Jeg gider ikke kigge på jer. Altså, fordi Oliver, du skal tænke, vi har æg. Det skal vi bruge. Vi har wheat. Det skal vi bruge. Vi har mælk. Vi har køer. Og vi har en spand, så det har vi også. Og så har vi, og så mangler vi sugar. Hvor mange sugar skal man have? Man skal have en enkelt sugar. Det er godt. Jeg husker, det er 3 wheat i bunden. Så er det 2 æg i siderne. Hver sin side. Og så er det et sukker i midten. Og så er det mælk i toppen. Ja, det må det være. Skal jeg ikke bare... Hvad var det, jeg har 3 bøffer. Jeg skal noget vand. Hvad kæft, man? Jeg ved ikke, hvad fanden jeg vil gå og lade det af i bagen. Vi får noget mere jern, og vi har faktisk... en anden ting, vi har faktisk ikke klaret den der travel 1 kilometer. Ja, det er noget, vi har fået gjort, fordi vi skal ned og have noget at spise. Ja, og så tænkte vi sådan, nu optager vi bare igen. Men vi skal nok få det gjort, mens I ikke ser på. Fordi jeg ved, at vi skal helt klart bruge den, før vi kan komme videre. Nå, har vi nogle saplings? Har du lagt en saplings i kisten? Ja, det tror jeg. Ja, der er en sapling her. Holy shit, Oliver. De der reflekser der, det var altså sindssygt. Okay, nu skal jeg tænke, har vi bone meal, eller har jeg brugt det hele? Jeg har 8 bones. Fordi så kan jeg så kan jeg lige få plantet nogle træer. No one saw that. Hvad gjorde du nu? Ingen. What are you doing? What are you doing to a chicken? We have a steak. Nice. That's a really big tree. Really. Nå, men så ved jeg, hvad jeg skal lave den her episode. Jeg laver en iron økse. Det synes jeg har fortjent. Og så går jeg hjem. Det synes jeg er fortjent. Jeg har fået 4 episoder i den her. Jeg har fået 4 episoder i den her. Jeg har fået 4 achievements i den her episode. Oliver, skal jeg ikke... Jeg bygger det op af, Oliver, så skal jeg nok... En babyko! Så du er sådan noget dog! Ja, hvis du får wheat, så... vi skal have wheat til at repopulate de der køer. Vi har jo også nok... Vi har jo nok læder til en bog også. Så det er sugarcanes. Der må være nogle Hey, tag kisten. Vi har ikke fået sugarcanes i kisterne. Den der øl deroppe, Oliver. Kunne det ikke godt være? Nu har vi det i hvert fald. Prøv lige at kigge op, Oliver. Prøv lige at render distance op. Og så prøv at kigge. Kan du se? Oliver, tror du ikke godt vi kan... Tror du ikke der må være en kiste eller et eller andet? Altså jeg tænker... Ligesom der var der stronghold deroppe, så må det have været noget i den stil. For eksempel et... Ja, det tænker jeg også. Men jeg har ingen idé. Men først så troede jeg lige, det var Nuchis hoved. 2 saplings. Okay, Oliver, jeg bygger op. Jeg lægger alle mine ting i kisten. Og så bygger jeg op med ren wood. Fordi det kan være, at jeg hopper ned, og så dræber jeg mig selv. Fordi hvis jeg finder ud af, at der ikke er noget, så gider jeg ikke til at hoppe. Eller hvad nu? Har vi ikke et eller andet, vi kan bare sætte med en her, jeg har også en masse wood og dirt. Okay. Her, wood, dirt. Jamen, jeg har, okay, fint. Nå, jeg begynder. Det er nu, du skal kommentere mig, jeg går op.
William, han går lige så stille op af sin... Fine staircase. Ja, det er nemlig en staircase. What? Sker. Er det bare skyerne, eller hvad? Eller er den bare virkelig stor? Høj, sig clouds on, eller off, eller hvad? Jeg nærmer mig øen. Jeg har snart brugt en stack wood. Well, that's not good. Altså, det er lidt træls, at I lige kan se, hvad der sker herovre. Men altså, jeg har ramt øen nu. Emeralds! Hvad fuck skal vi bruge emeralds? Der er en chest. Okay, der er en chest. okay. Kan du lige forklare det til viewsene? William er lige kommet op, og der ligger en chest, og der er emeralds. Men emeralds har vi ikke noget at bruge til, fordi vi har ingen villages. Nej, der er ikke sugarcane. Vi har golden nuggets, pumpkin pie, og så hvad vi kan bruge har vi vines og rotten flesh, eller red noodles. Red noodles. Jeg tjekker lige, jeg tror der var der ikke, man kunne ikke mine de her emeralds eller noget, det ved vi. Vi skal lige tjekke, om vi rent faktisk kan lave jeg tjekker lige her. Nej, vi kan ikke mine de her emeralds, det kan vi ikke. Der er stadig noget her, vi kan mine dem. Nej, jeg kommer ned. Okay, det her, det skal du, er I klar, folkens? Udspring, du skal vurdere det. What the fuck? Hvorfor var der en ko, der sagde mu? Jeg tror, jeg landede på en ko og dræbte en ko. Nå, okay. Jeg fik nogle nuggets og sådan noget. Wow, nu lækker. Okay. Spændende. Mærkeligt. Rigtig mærkeligt. Så, ja. Okay, nu skal jeg tjekke lige achievements og se, hvad vi mangler. Vi mangler bankage, men vi skal have sugar canes. Vi mangler... vi har cowchipper. Hvad er det her? Repopulation, den har vi også. Saddle. Vi skal finde en... When pigs fly. Nej, det er fordi vi skal have en kris til at tage fall damage, mens vi sidder på den. Og der skal vi have en saddle. Men vi skal finde en saddle. Så vi skal blive nødt til at finde en... Og så skal vi også lave en nut shovel. Og så skal vi... Så diamonds har vi fundet. Vi skal have en obsidian. Er det... Nej, vi skal lave en netherportal. Vi skal til nether. Vi ved ikke, om der er noget. Skal vi sige det her, det er den episode, og så næste episode, der skal vi i nether. Så goals for næste episode, det er at tage til nether. Og hvis vi så ikke gør det, så er det lidt ærgerligt, det gør. Fordi vi har nok til en diamond pickaxe, ikke? Ja. Vi skal jo bare have obsidian, og så skal vi have en flint, en stil. Men William. Flint, det er let at få, og jern, det har vi. Så ja. Oh shit. Så det er for denne episode. Vi ses. Og det passer med, at telefonen ringer lige når vi skal slutte den. Ses.